Jeg skal lave et bevis for arealfunktionen ved hjælp af tretrinsreglen. Hvis en funktion f af x har positive funktionsværdier i et interval parentes a til b parentes slut, vil arealfunktionen af x'ene være differentiabel, og så gælder at mærke af x er lig med f af x. Man kan også sige, at arealfunktionen for f er en stamfunktion til f. Og i dette bevis siger vi, at funktionen f er voksende. Sætningen gælder i alle tilfælde, men det er nemmere med en voksen. Vi benytter tretrinsreglen, som vi kender fra tidligere på funktionen a. Andet trin er delta a divideret med h lig med a parentes start x plus h parentes slut minus a af x'ene divideret med h. Hvis h er positiv, vil arealtilvæksten delta a ligge mellem f af x gange h og f parentes start x plus h parentes slut gange h. Det vil sige, at f af x gange h er mindre end delta a og er mindre end f parentes start x plus h parentes slut gange h. Tredje trin. Når man dividerer med h, får man f af x er større end delta a divideret med h er større end f parentes start x plus h parentes slut. Hvis vi lader h gå mod 0, vil delta a divideret med h blive klemt inde mellem to størrelser, som begge indsnævrer sig om f af x, fordi f parentes start x plus h parentes slut vil gå mod f af x. Det kommer til at betyde, at a mærke af x er lig med lim h går mod 0, parentes start, delta a divideret med h parentes slut er lig med f af x. Hvis h er negativ, havde vi fået det samme. Dermed er det bevist, at arealfunktionen er en stamfunktion til f.